Kan kunst, musik, sang og andre æstetiske virkemidler fremme vores sundhed og velvære? Ja, måske endda gøre os raske, hvis vi er syge. Det mener redaktøren af den her bog ved livets afslutning, som handler om palliativ pleje, omsorg og behandling. Reiner Birkelund, har æstetiske oplevelser virkelig så stor betydning, at de kan gøre os raske? Lad mig starte med første del af dit spørgsmål. Du spørger om æstetiske indtryk kan fremme vores sundhed og velvære, og måske endda være medvirkende til, at vi bliver raske. Og der er mit svar ubetinget ja. Og jeg mener rent faktisk, at der er i en lang periode har været alt for lidt opmærksomhed rettet mod betydningen af æstetiske indtryk. Men er der videnskabelige undersøgelser, der peger på, at der kunne være noget om snakken? Ja, det er det rent faktisk. Altså, på Rigshospitalet har jo især Lars Heslet, der var professor der og overlæge på intensiv afdeling, der har han lavet en række videnskabelige forsøg. Og blandt andet har han lavet forsøg, hvor han anvender specielt designet musik til intensiv patienter. Og det viser sig rent faktisk, at musikken har indflydelse på en række fysiologiske forhold. Hvad er det, musik gør ved os? Jamen altså, det har indflydelse på hormonreguleringen, på vores stresshormoner, så at sige. Og stresset er vi jo, når vi er i en eller anden form for sygdomstilstand, specielt på en intensiv afdeling. Men er der også andre undersøgelser, der peger på, at der kunne være noget om snakken? Ja. Også Lars Heslet har også påvist, at musik rent faktisk har en vældig smertestillende effekt. I USA er der etableret et stort forskningscenter af en forsker, der hedder Roger Ulrich, og centret har med evidensbaseret design at gøre, og det de undersøger der, det er altså, hvilken virkning arkitektur, indretning af rum og kunst har i forhold til pleje og behandling. Og det er jo noget, man faktisk, en indsigt, man har brugt på hospiceområdet i mange år, kan jeg forstå. Ja. Og lige for at gøre det færdigt med centret der, så har man faktisk fundet ud af, at patienter, intensive patienter, der er indlagt på en hjerteafdeling på stuer med meget lysindfald, at de har markant kortere indlæggelsestid end de patienter, der er indlagt på mørke, nordvendte stuer. Ja, og det er jo så noget, man har udnyttet på hospiceområdet. Ja, det har man netop. Det har man på hospiceområdet, har man jo været meget opmærksom på virkningen af æstetiske indtryk. Og hvis vi tager det sidste nye byggede hospice ude ved Hvidsande, Ankerfjord Hospice her, det er bygget direkte ned til fjorden, sådan at patienterne har panoramaudsigt fra deres værelse direkte ud over vandet. Og selve indretningen er naturligvis også fyldt med æstetiske virkemidler. Så det her, og sådan har de andre hospicer i Danmark jo også indrettet sig efter æstetiske forskrifter, så at sige. Men hele hospice-tankegangen har også bygget på den her indsigt. Ja, det har du ret i. Det var jo Cicely Saunders, der faktisk var uddannet både socialrådgiver, sygeplejerske og læge, der er pioner på det her område. Hun havde jo arbejdet i mange år i det engelske hospitalsystem, og det hun faldt over der, det var jo mangel på æstetik og mangel på en human, menneskelig måde at behandle alvorligt syge og døende mennesker på. Så derfor oprettede hun et hospice i 1967, og hun lægger netop vægt på de æstetiske forhold her. Det er blandt andet indrettet med en sansehave, hvor der er lyden af vand, syn af vand, og der er træ og buske med forskellige dufte. Altså der er noget til alle sanser, både ude og inde, så at sige. Og hendes filosofi har jo så forplantet sig til det danske hospice-system også. Men hele den her tankegang, altså hvor stammer den fra? Hvor gammel er den?
den skriver sig jo langt tilbage i historien. Helt tilbage til de gamle grækere. Og det symboliseres jo ved, at Apollon var Gud, ikke alene for lægevidenskaben, men også for musik og digtekunsten. Rent konkret kom det jo til udtryk ved de lægehelligdomme, der blev bygget i Grækenland, og som der var mange af. Egentlig var de anlagt som på et religiøst grundlag, med en hel del overtro i forhold til helbredelse. Men det æstetiske var de også meget opmærksomme på. Altså Asklepios tempel i Epidauros, der jo normalt regnes som det ældste hospital, der er jo bygget højt op i landskabet og lige ud til Middelhavet. Altså nogle vældig naturskønne steder har man placeret det her lægehelligdomme. Og selve Asklepios tempel er jo indrettet ikke bare med patientsenge, men med æstetiske virkemidler i form af koncertsal, i form af teater, i form af biblioteker og i form af badeforhold til patienter. Så det vil sige, at altså, verdens første hospital er faktisk indrettet med den her viden om, at æstetik har stor betydning for, hvor hurtigt vi bliver raske. Ja, det har du helt ret i. De tillagde æstetikken en vældig sundhedsfremmende og lindrende betydning. Er det en indsigt, som også romerne har, eller hvad sker der efter de gamle grækere? Breder den opfattelse sig til resten af verden? Det kan du sige. I hvert fald var det jo sådan, at romerne overtog en hel del af grækernes filosofi, også på det her område. Og det er jo helt, Rom er jo helt specielt på den måde der. Vi ved jo, at der blev bygget over 800 badeanstalter under kejsertiden i Rom, ja, hvor vi jo endnu kan se Caracallas i reminiscenserne af den. Og den badekultur, som ikke bare var en sundhedskultur, men så at sige også var en kultur, en, hvad skal vi sige, en kultur, som var anlagt på det sociale i Rom. Det var her mennesker mødtes osv. Men det var i høj grad det sundhedsmæssige, man dyrkede. Og den kultur forplantede sig så op igennem Europa, og vi ved, at helt op i England har vi faktisk romerske badeanstalter. Men så sker der noget med udviklingen af lægevidenskaben i renæssancen, og indsigten træder ligesom i baggrunden. Kan du prøve at forklare, hvad det er, der sker i renæssancen? Jamen, i renæssancen, der vinder naturvidenskaben jo frem. Også den naturvidenskab-baserede lægevidenskab. Og det var her, man fik lov til, så at sige, at lave dissektioner eller obduktioner på afdøde mennesker. Det bevirkede så, at man fik en vældig indsigt i menneskets anatomi, hvad man ikke havde før den tid. Og det gjorde selvfølgelig, at der kom skred i lægevidenskaben. Men det sker nu ikke lige på én gang, for vi skal faktisk helt frem til midten af 1800-tallet, inden man sådan kan begynde at tale om mere moderne medicin. Og faktisk i midten af 1800-tallet, der benyttede man sig i udstrakt grad af påsætning af iler og overladning og spanske fluer og den slags. Men stadigvæk, hvorfor forsvinder den her indsigt om, at det æstetiske har stor betydning for vores helbredelse? Hvorfor forsvinder den, eller træder i baggrunden? Ja, den træder netop i baggrunden i takt med, at den naturvidenskabelige apparatfejlmodel kommer ind som det dominerende. Altså man kan sige, jo mere det naturvidenskabelige vinder frem, jo mere går det ud over det æstetiske, for at sige det på den måde. Men helt forsvinder det jo ikke. Altså vi kan jo stadigvæk se, at helt op i 1700-1800-tallet, der bliver bygget hospitaler, hvor der er lagt stor vægt på det æstetiske.
Det her med, at sanselige og æstetiske indtryk har stor betydning for vores sundhed og velvære, det har vi jo en dansk filosof, nemlig K.E. Løgstrup, som har skrevet meget om. Han siger blandt andet, at æstetik skal der til. Hvad mener han med det? Ja, hvad mener Løgstrup med det? Altså, Løgstrup har jo et vældigt forfatterskab bag sig, og man kan sige, at æstetikken er det bærende i hans, næsten i al hans tænkning. Og blandt andet siger han, at de sanseligt stemte indtryk, altså de æstetiske indtryk, er benzin til vores menneskelige motor, er energi, så at sige, til det, han kalder suveræne livsytringer. Og her imellem jo livsglæde og livsmod. Det er sådan fænomener, der sætter sig igennem bag om ryggen på os. Vi kan ikke sige til os selv med vores bevidsthed og vores viljes medvirken, nu vil jeg være glad. Nej, sådan foregår det ikke. Vi kan blive glade af nogle impulser, nogle indtryk, vi modtager udefra. Så det er så at sige glæden, der kommer til os, og ikke os, der siger, nu vil jeg være glad. Det ved vi jo alle sammen fra vores almindelige hverdag. Det siger jo så også noget om, hvorfor det er så vigtigt, at vi faktisk tænker over det her, når vi indretter vores hospitaler. Jeg tror, vi skal prøve at kigge lidt på nogle af de eksempler, vi har på moderne hospitalsbyggerier. Hvis Løgstrup nu havde været arkitekt bag Rigshospitalet, ville det så have set sådan her ud? Ej, nu er Rigshospitalet jo taget i brug i 1970 og tegnet lidt før, og det var faktisk i Løgstrups storheds tid, hvor han jo var meget, meget opmærksom på æstetikken. Og hvis han var arkitekt, lad os gøre det tankeeksperiment, som du lægger op til der, så ville det givetvis have været et andet Rigshospital, vi har. Hvad er det for et signal, det sender? Jamen, det er jo det nye Rigshospital her er jo bygget efter funktionalistiske principper, hvor det videnskabelige og teknologien jo har afløst det æstetiske. Og det kan vi også se, hvis vi går indenfor. Her har vi en stue på Rigshospitalet. Det teknologiske rum. Hvad er det? Hvor er æstetikken i det der? Ja, det må du nok spørge mig om. Altså, det er netop det teknologiske rum. Det er, for at sige det lige ud, noget rod. Og der er mangel på æstetiske virkemidler. Det er svært at blive rask derinde. Ja, det kunne man godt forestille sig, at det er. Fordi man har indtryk af et rum, hvor der er en masse mennesker, der går ud og ind, og der er måske støj fra apparater, alarmer, der går, og snakken osv. Og alt sammen er jo noget, som ikke er særlig trygheds- og skabende og angstdæmpende. Og man kan også forestille sig, at de mennesker, der arbejder i rum af den beskaffenhed, altså med mangel på æstetik, at det påvirker dem på en eller anden måde. At det måske påvirker deres arbejdsglæde lige frem. Og det er faktisk jo ikke uvæsentligt i forbindelse med pleje, omsorg og behandling. Den måde, man møder patienterne på, er jo afhængig af, om man er et glad og engageret menneske. Og for at vende tilbage til Ulrik der, så er det jo faktisk lavet videnskabelige undersøgelser, der viser, at mennesker, der arbejder i rum, der med æstetisk fremtoning, at de undgår udbrændt til meget, meget lettere end folk, der arbejder i støjende og, lad os bare sige, uæstetiske rum. Nu er det på en intensiv afdeling, og det er jo naturligvis sådan, at den teknologi, som er nødvendig behandlingsmæssigt øje med, at den skal naturligvis være der. Det er jo ikke sådan, at æstetikken skal afløse teknologien. Men det er et spørgsmål om æstetik og teknologi ikke kan indgå i en lidt bedre alliance, end tilfældet er på den stue der. Hvis vi ser på et andet sted, nemlig nede på det tidligere tuberkulosesanatorium i Kolding, så kan man se, at der er gjort langt mere ud af de æstetiske virkemidler end på Rigshospitalet.
Og især indgangspartiet er jo helt, helt anderledes. Men man kunne stille spørgsmål, altså, bliver vi hurtigere rask, fordi vi går ind ad en smuk dør? I hvert fald kan man sige, at det er ikke uden betydning, hvordan indgangspartiet til et sygehus er. Det er jo her, man får det første indtryk, når man går ind. Og det er her, tonen ligesom bliver lagt an. Det er her, ens sansapparat ligesom bliver sat i gang. Og det er der også, det har man også taget til sig i visse moderne sygehusbyggerier. Vi har her et billede af Medicinerhuset i Aalborg, som er helt anderledes indrettet end Rigshospitalet. Hvad er det, der virker godt her på Aalborg Sygehus? Man har jo benyttet sig af de der æstetiske virkemidler i form af vand. Og vi kan også se, at det er et træ, der spejler sig i vandet. Og vi kan se nogle skulpturer. Alt sammen er noget, som jo er tryghedsskabende og også sætte tankevirksomheden i gang, måske omkring andre forhold, end man ellers vil tænke på i forbindelse med hospitalsindlæggelse. Det er der, patienter kan få en samtale i gang. Hvad er det der er lavet her? Altså, det kan sætte en fællesskab mellem patienter i gang, faktisk. Ja. Vi har et andet eksempel også her, det er også fra Aalborg Sygehus, det er kapellet. Det er lidt af det samme, vi ser her, ikke? Ja, det er lidt af det samme. Det er jo specielt vandet og de grønne træer, der spejler sig i vandet, der giver jo en fantastisk effekt sammen med bygningen i øvrigt. Og det er jo specielt for kapelbyggeri. Altså, jeg har engang hørt en sige i forbindelse med kapellet i Aalborg, at det var så smukt udformet, at han rent faktisk havde lyst til at komme det ind. Og det var ikke fordi, han var træt af livet. Han sagde det med lidt humor i stemmen. Det var rent faktisk fordi, det udvendige gav ham lyst til også at se det indvendige. Og det er jo ikke lige det, vi forbinder med et kapel. Ja. Men tror du nu, at vi har fået et paradigmeskifte igen? Altså, er vi blevet mere opmærksom på her i begyndelsen af 2000-tallet, at vi skal ikke glemme de æstetiske virkemidler, når vi bygger vores sygehus og når vi indretter dem? Jeg tror, der er betydeligt større bevidsthed og opmærksomhed ret mod det i dag. Heldigvis for det. Og vi kan jo håbe på, når de nye sygehus skal projekteres, at man tager hensyn til den dimension. Altså, vi må håbe på, at vi både får rationelle og teknologiske supersygehuse, men også æstetiske supersygehuse. Nu er det jo desværre sådan, at når krisen krasser, så er det æstetiske, som jo koster penge, det er noget af det, der er lettest at få øje på i spare. Men det kan være en dårlig beslutning at skære det æstetiske fra af samfundsøkonomiske hensyn. Fordi det handler vel om, at patienterne skal være raske så hurtigt som lige muligt. Lige præcis. Det vil være meget problematisk, hvis man fravælger den del på grund af sparehensyn. Af hensyn til patienterne. Og patienter kan vi jo rent faktisk alle sammen gå hen og blive.